Jeg har fundet en masse fodboldtrøjer frem, og du skal bare fortælle mig, hvilket årstal de her fodboldtrøjer de er fra. Okay. Let the games begin. Det første, det er den her. Hvad fanden er det der? Hvilket årstal? 1982. Og 2005. 2005. Jamen, jeg tænkte, jeg måske bliver snidt eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvem det er. Nej, hvor det. Eller, jeg tror, det var FC Midtjylland. I starten så der Serie her, ikke? Det er Messina 2005-2006, tror jeg. Messina, det er CAC-hold i Italien. Serie C, mand. Prøv at se, hvad han trækker frem til mig, mand. Skotland. Så meget kan jeg læse mig frem til, men hvilket årstal? 2010? Yngre end det. Så Ja, det er ældre end det her. ældre end det. Ja. 2008. 2003, 2004. Fuck, man. Men det er også Ja, ja, det er low-key lidt unfair, at Skotland og Messina,